Gå af den, bitte børn, gå af den. Nej, nej, blev der bare sættende, blev der bare sættende. Det manglede der bare, at vi ikke skulle levne jeres små børn tid til at bytte jeres skolemad i fred. Det manglede der bare. Hvis vi Danmarks lærere, så har den opvoksende ungdom under vores såkaldte vinger. Hvis ikke vi tillader ungdommen at gøre lige, hvad der passer den både når og hvor som helst, så vil jeg da nok være ekstrabladet skriverne af. Det går ikke ned. Hvad var vi skulle have i den her time? Hvad var... Jo, det er rigtigt, vi skulle have et botanik. Ja, det er, vi skulle have et botanik, ja. Men det kan da være lige med, hvor alle de byer ligger. Det springer vi over, det springer vi over. Se, i stedet for, så havde jeg oprindeligt tænkt mig at give jer et bedre kursus i Danmarks historie. I den såkaldte fædreland, forsvarer. Men desværre så bliver der efter mine de fleste sagkyndiges mening mindre og mindre ved Danmarks historie, end alt som tiden den skrider frem. Det går tilbage for vi danske, og det vedbliver desto værre at gå tilbage for vi danske, specielt hvad grøntsager angår. Ganske vist kan vi nu erhverve os både sommerhuse og lagerbær, hvis vi giver at kravle fra Langeland til Korsør efter dem. Men skal vi have citroner eller tyttebær, så må vi tage Malmø-færgen, der er ikke noget, der gør ved det. Nej, så vil jeg meget hellere lære jer at danse. Ja, man forstår jer glæde, bitte børn. Man forstår jer glæde. Kom her. Kom her, bitte du, og få pusset næsen. Det er pin på længe. Kom her. Ja, det er pin på længe. Det var helt godt. Man forstår jer glæde ved at lære at danse, for jeg skal sige en ting, bitte børn. Det er det eneste, de gælder om i vores dag i Danmark. Det er hvis og at man kan danse. Så kan man altid komme frem i verden. I gamle dage, der skulle man asse og masse sig til en position. I vores dage, der kan man jasse sig til det hele. Og bare I lærer at danse i rette tid, så skal I se, så ender I nok ved et hofbal oppe på Christiansborg. Der er nemlig mange her i Danmark, der har begyndt deres karriere med at sidde og bytte skolemad i Læderø. Men de er færdige med endt med at bytte ridderkort på Christiansborg og bagefter. Det er nemlig kunsttrinnene, det kommer an på. Dørtrinnene og trappetrinnene. Men træd nu an, bitte børn, skal jeg forklare jer, hvordan I tærer jer, hvis majestæten inviterer jer til hofbal. Og det gør han nok. Vi skal først lige prøve på violinen her, om vi stemmer sammen. Kære lille børn, spids nu jeres øren, så skal jeg imidlertid forklare jer. Hvordan at de tærer jer, hvis nu kongen beder jer til sit næste hofbal, Gud bevare jer. Så er det ikke nok, at I har sig på klokhat. Dans, det er en kunstart, som på mig I ser. Derfor må I kunde danse nogenlunde, og I må i alle fald kunde denne her. Jan, to, tre, ligge ud og vend. Højre om og venstre med det samme. Hen til kommoden og tilbage igen. Og herren vender røgen til sin dame. Om det sidste hofbal, nu i remse opskal. I hvor var der slag i frikadellerne. Prinser og prinsesser, de var i deres spidser. Kors, hvor de dog viftede med gælderne. Alle kammerherrene, de rejste sig på tæerne. Og kammerherrenterne gjorde lige så. Grever og baroner, de svang hinandres koner. Lige til os kinderne blev mørkeblå. Jan, tog, tre, ligge ud og vend. Højre om og venstre med det samme. Han tager kommoden og tilbage igen. Og herren vender røgen til sin dame. Herr minister Stovning havde fået lovning på en vals med selveste fru dronningen. I hvor han sig glæder, og han dansen træder med en lille gangse som herr konningen. Og fru Brejanoven, Danmarks bedste goven, efter hvad de skriver i aviserne. Hun svinger sig med kapper, til han vejret taber. Kors, hvor må han bruge muffediserne? Jan, to, tre, ligge ud og vend. Højre om og venstre med det samme. Han tager kommoden og tilbage igen. Og kapper vender maven til sin dame. Vores kronprinsesse, som er født noblesse, hun svinger her gemalen i en sindsvag hot. Frederik visker svimmel i du milde himmel. Lille Ingrid, tror du, at det her går godt?
Hvis det bliver til mere, så kan vi risikere, at vi ikke hele salen rundt kan nå. Men så råber kongen, glad fra chassolongen, den er rigtig børn, der bare dansen går. 1, 2, 3, ligge ud og vend. Højre om og venstre med det samme. Hen til kommoden og til bags igen. Og Frederik vender ryggen til sin dame. Folkeforbundsherrene, de danser også gerne. Og for tiden danser de en vild kæros. Mussolini danser, for han er solodanser. Og han vil have den sorte partner smidt heros. Og minister Eden, han rev sig nu forleden, både her og der i sin fortvivlelse. Men vores egen rare, Peter Munk sagde bare, rolig børn nu ingen overdrivelse. 1, 2, 3, ligge ud og vend. Krigen må vi prøve at forandre. Hen til Genève og til bags igen. Mussolini vender ryggen til de andre. Oh.